skal hækle 9 halvstangmasker i det her. Så vi tager den omkring, stikker den ned i hullet og tager tråden med ind. Så har du 3 på nålen. Så tager du den omkring igen, stikker den ind igen og tager tråden med igennem. Så har du 5 på. Så tager du tråden ind under igen, stikker den igennem. Sådan. Så har du 7. Tager du den omkring, stikker den igennem og ind. Så har du 9. Så tager du tråden omkring igen og holder ved den nederste, du har på nålen, og kører de andre igennem. Det er vigtigt, at de er lidt løs. Så er det lidt nemmere at få den igennem. Jeg får dem lidt stramme her, men det er lidt nørklet. Så har du fået de første 8 igennem, så er der 2 tilbage. Så slår du omkring igen og stikker tråden igennem. Så skal du have en luftmaske. Sådan. Og så skal du lave en ny puff der. Så slår du tråden igennem igen og ned i masken og rundt om og igennem. Og det gør du igen. Og nu har du 5. Slå den rundt om igen, ned igennem og ind. Så har du 7. Rundt om igen, ind og igennem. Så har du 9. Så trækker du den igennem igen. Så du har 2 tilbage og slår rundt om og igennem. Og så en luftmaske. Sådan der. Og det gør du i den næste tidligere maske igen. Så har du 5, 7 og 9. Og så slår du rundt om og trækker de første 8 igennem. Sådan. Så er du 2 tilbage, slår rundt og dyb. Så har du lavet sådan en sektion af 3. Så skulle der være, var det 5 luftmasker, der skulle være 5 eller 6, det kan jeg ikke huske, men lige så mange som der står i opskriften. 1, nu siger vi 5, 2, 3, 4, 5. Så har du 5 luftmasker der på. Så skal du have lavet en til sektion med 3 puffer. Slå du rundt om igen, og ind i, og rundt om, og det bliver du ved med indtil der er 9. 3, 7 og 9, og så rundt om, og tager de 8 første igennem, og så den der, og så er det en luftmaske. Og så laver du en ny sektion. Og en ny puff. 3, 5, 7, 9. Og så rundt om de 8 første. Og så slår du rundt. Og så en luftmaske igen. Så laver du en ny puff af 9. Der var 7 og 9. Og rundt om igen. Og de 8 første igennem. Og så igennem. Dyk. Så har du 3 mere der. Så laver vi 5 nye luftmasker. 3, 4, 5. Så skal du have lavet en sektion mere med 3 puff.
Du laver 9 igen. 5, 7, 9, og så igennem de første her. Og så igennem de 2 sidste. Og så en luftmaske. Og den næste. 5, 7, 9. Og rundt om og igennem de første 8. Det er lidt dumt garn og rundt om. Og så laver vi en luftmaske. Og igennem igen. 5, 7, 9. Og igennem de første 8. Sådan. Og igennem de 2. Og så skal vi have 5 luftmasker igen. 2, 3, 4, 5. Og så en ny række med puff. 3 puff. 5, 7, 9. Og igennem de første 8. Og igennem de 2 sidste. Og en mere luftmaske. 3, 5, 7, 9. Og igennem de 8 første. Og de 2 sidste. Og en luftmaske. 5, 7, 9. Og igennem de første 8 og de 2 sidste. Så nu slutter vi af med 5 luftmasker til sidst. 2, 3, 4, 5. Og så sætter sammen herover med en kædemaske. Så har vi 2 hjørner der og 2 hjørner hernede, så den bliver firkantet. Men ellers så synes jeg, at du skal overveje at søge på Google efter bedstemor firkanter. Der er der altså en lidt nemmere måde at lave dem på. Men jeg håber, det kunne hjælpe lidt.